er vi i gang nu. Nu er vi i gang. Kommer vi ind i stuen. Drejer lige en gang rundt her. Og det bliver lidt hurtigt. Går vi ind i et gennemgangsrum her, som skal blive Astrids værelse med en karnak og en garderobe. Laver vi sådan en reolvæg, ligesom hjemme i stuen. Kommer vi videre herind på soveværelset, som også har en lille altan og vi drejer lige rundt om os selv. Her er der en skydedør med et rum med noget opbevaring, bare sådan noget walk-in, noget og opbevare alt muligt. Kan lige kigge ud. Her kan man se over på den store altan, som kommer over på lige om lidt. Ned på Skytsgård. Drejer jeg lige tilbage her igen. Går vi ud i køkkenet, hvor vi herinde til højre har det værelse, der skal være Lasses. Det har den her størrelse. Går vi ud i køkkenet med noget vitrineskab. Her er badeværelset med toilet og vaskemaskine, roser. Der kommer jeg til at lukke her op. Sådan. Og her er køkkenet. Men herhen. Og et lille spisekammer herinde. Og køkkenet, og vi kan se ud på altanen her. Og her er så altanen, hvor Astrid står. Og den er stor. Og vi går ind igen, og nu er turen slut.